Godt. I den ordinære agility klasse 1 fra Mellemhul, på en første plads har vi Dorte Gros med Hannibal. På den anden plads har vi Jenny Bieber med Mozart. Er der nogen, der tager for hende? Hun kommer løbende. Det ser godt ud. Knap os, ti stille. Vi starter. Hænger har du set den hund der med en ordentlig handler? Super, super. Jelle Halstra Leiter. Fejlfrihed på 37.40. På anden pladsen. Din tid på 32.19. Desværre. Det var bøde. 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 Bøde.